Weserübung var det hemmelige kodenavn på det tyske overfald af Danmark og Norge den 9. april 1940. Denne frygtelige dato, som fik så stor betydning for os alle. Lad os starte med uddrag af Danmarks Riges Grundlov. Paragraf 3 siger, at den lovgivende magt er hos kongen og Folketinget i forening, den udøvende magt er hos kongen, den dømmende magt er hos domstolene. Den siger også i paragraf 81, at enhver våbenfør mand er forpligtet til med sin person at bidrage til fædrelandets forsvar, til at bekæmpe de fjender, der eventuelt vil overfalde landet. Men den 9. april, da de tyske soldater kom, overgav den udøvende magt, kongen, sig betingelsesløst. Han rakte hænderne i vejret og samarbejdede fra 9. april kl. 6 om morgenen med den tyske værnemagt. Den 9. april besatte tyske soldater som sagt Danmark, men den danske konge og den danske regering overgav sig på skændigste vis, og hermed opgav kongen i virkeligheden sin suverænitet og overlod sin udøvende magt til Tyskland. Kongen var derfor ikke konge mere, men danske våbenfører mænd påtog sig nu at forsvare fædrelandet. Alle danske politikere, alle fra DKP på det yderste venstrefløj og til det danske nationalsocialistiske parti på højrefløjen, nazisterne, gik ind for besættelsen, gik ind for, at der ikke måtte ydes modstand af nogen som helst art. Og det galt alle. Det galt også det konservative Folkeparti med Christmas Møller, det galt Venstre, og det galt de radikale især. Deres udenrigsminister havde været på kanten, eller var på kanten af landsforræderi, og det galt især Stauning, chefen for Socialdemokratiet. Stauning døde under krigen, med hans virke, det som vi anså for at være landsforræderi, det blev jo fortsat af Wilhelm Buhl, som endda tillod sig i radioen og opfordrede almindelige danskere til at stikke sabotørerne. For alle disse ting, for alle disse forbrydelser, burde de have været stillet for en dommer efter krigen, en slags Nürnberg-domstol, men politikken efter krigen udviklede sig i en anden retning, så de slap. Og det har i virkeligheden forpestet den danske politik lige siden. Når man siger det så hårdt, så er det fordi, at de udstedte følgende bekendtgørelse. At ro og orden måtte præge landet, og at loyal optræden måtte vises over for alle, som har en myndighed at udøve. Det blev bekendtgjort 9. april, og det vil sige, at kongen Christian Rix og statsministeren Thorvald Stauning sagde, at alle danskere skulle underkaste sig de tyske myndigheder, de tyske politi. De danske soldater måtte ikke kæmpe, de skulle simpelthen gøre honnør. Det var så forfærdeligt, og det er imod alt dansk, alting. Men ikke alle rakte hænderne i vejret. Allerede fra 9. april begyndte nogle mennesker at eksperimentere med bomber og forskellige former for militant modstand mod besættelsesmagten. De blev skrapt forfulgt af det danske politi og af det tyske politi. De organiserede sig i noget, der hed DAPA, Danske Patrioter. De fik efterhånden stor succes, og de lavede en håndbog, der hed Praktisk Patriotisme. Det er den, der senere bliver til BOPAs kogebog. Gruppen indgik i øvrigt senere i BOPA og lavede der i 100 eller nærmest i tusindvis af aktioner. Tidligere om morgenen landede tyske faldskærmstropper på Aalborg Lufthavn, og uden modstand overgav de danske soldater sig, og lufthavnen faldt i fuldstændig ubeskadiget tilstand i tyskernes hænder, hvilket vil sige, at de få timer efter kunne tage benzin fra lagrene og bruge startbanerne, og det kom til at gribe voldsomt ind i kampene i Norge.
Allerede tidligere om morgenen 9. april overtog tyske faldskærmssoldater lufthavnen i Aalborg. Ingen gjorde modstand, benzindepoter, startbaner og alting overgik til tyske flyvevåben i uskadt tilstand. Det vil sige, at lufthavnen kunne indgå operativt med det samme, hvilket fik en enorm militær betydning i tyskernes erobring af Norge. Den 9. april angreb tyskerne også Norge. De sendte en invasionsflåde op igennem Oslofjorden, ledet af det tyske slagskib Blücher. Men da Blücher kom til Oscarsborg, så havde de en kanon der hed Moses, og de skød et skud på Blücher, der fik Blücher til at gå i brand, og så senere kunne de forholdsvis nemt sænke Blücher med torpedoer. Flot gjort, nordmænd. Ja, Oscarsborg ligger jo på et smalt sted i Oslofjorden, og 9. april stoppede de invasionsflåden, den tyske invasionsflåde, og sænkede slagskibet Blücher. Herved fik den norske regering tid til at undslippe fra Oslo og kunne føre krigen videre mod nazisterne i flere måneder. Det var meget flot. Det lykkedes kanonen Moses at sætte ild i Blücher. Blücher kunne ikke manøvrere og komme i nærheden af torpedobatterierne, og så blev den sænket. Tusindvis af tyske soldater og marinesoldater druknede, og Blücher ligger stadigvæk på mange hundrede meters dybde midt i Oslofjorden. Når vi hævder, at alle danske politikere overgav sig på skændigste vis, så er det fordi, de ikke sørgede for, at lufthavne og jernbaner og den slags ting blev ødelagt, men at den tyske hær straks kunne bruge alle disse faciliteter, hvilket gjorde deres kamp i Norge meget mere succesrig, end den ellers havde været. For heltene på Oscarsborg, der bliver bombet fra Aalborg, har de danske politikere et særligt ansvar. Vi ser her de tyske flyvemaskiner, der kommer fra Aalborg. De har lige været hjemme og få bomber, og nu er de så dansk benzin, og så kan de flyve op og hærge Oscarsborg og andre steder i Norge. Det var ufatteligt vigtigt for tyskerne at have denne nordlige lufthavn, for når de havde den, kunne de beherske Skagerrak, Oslofjorden, dele af Nordsøen, og den engelske flåde havde svært ved at arbejde. Og vi må ikke glemme, at flyvemaskiner dengang ikke kunne flyve så langt, så netop at have dette springbræt mod Norge var utrolig værdifuldt for tyskerne. Det var en film om en af de store forbrydelser den 9. april, at vi ikke ødelagde Aalborg Lufthavn. Vil du vide mere, så gå på vores hjemmeside. Hej.